Sådan. Hej og velkommen til et nyt afsnit her af interviews med nogle af landets bedste fagfolk. I denne samling her, der taler vi jo om og holder interviews omkring det her grundskolesystem. Vi har en masse interviews med fagpersoner. Vi snakker om SFO'en, vi snakker om børnehaven, og vi snakker om overgangen fra børnehave til SFO. Vi taler relationer. Og i dag, der taler vi med Mimi Ditlev, som er pædagog i børnehaven Børnehuset Land og By inde på Nørrebro i København. Velkommen til, Mimi. Tak. Og Mimi, lad os bare springe direkte ud i det. Nogle af de ting, som vi egentlig taler om her først, det er jo først og fremmest det berømte forældresamarbejde. Og jeg kunne godt tænke mig at høre dig med, hvor vigtigt du føler, det er med et godt forældresamarbejde. Det er selvfølgelig alfa og omega med et godt forældresamarbejde. Altså, hvis vi skal kunne give de her børn en god overgang, så er det jo vigtigt, at vi samarbejder med forældrene om at klæde børnene så godt på som overhovedet muligt til at komme videre. Så derfor er, er vi jo nødt til at kunne kommunikere øh, med alle forældre, der kommer vores vej, sådan så at vi kan give alle børn den bedst mulige overgang. Ja. Når du sådan kigger på det, kan man sige, hvis vi deler det op i ligesom at sige rent fagligt, og så det du kan se, som forældre har brug for undervejs. Du har jo en del års erfaring, så er det jo det her med, at når man kigger med fagbriller på, jamen så er det her relationsarbejde, som man sætter ind i for ligesom at skabe tryghed for forældre, for ja, I får jo børn direkte, er det korrekt? Mhm. Ja, og ligesom følger dem indtil de skal starte i skole, og kan du mærke som fagperson, hvor du skal sætte ind ret tidligt i forløbet, for ligesom at måske skabe en tryghed hos samtlige af de forældre, du har? Altså man kan sige, når man har valgt et job som mit, så må man på en eller anden måde have en flair for at læse mennesker. Ellers så føler jeg i hvert fald, at det er meget op ad bakke for Ja, en selv. Og muligvis også for de mennesker, man ligesom kommer ud og skal være sammen med. Øh, jeg synes, man ret hurtigt kan mærke på forældrene, hvilken type de er, og hvilken type tryghed de har brug for. Der er nogen, der har brug for, at man taler meget med dem, for at de føler sig trygge. De har brug for mange møder. De har brug for, at man forklarer altså børnenes hverdag flere gange. Andre forældre, de ser mere en tryghed i at kan få lov til ligesom at se deres eget barn i institutionen, frem for at jeg fortæller dem om deres eget barn i institutionen. Ikke fordi de ikke stoler på min vurdering, men det er bare forskellige behov, ja. som jeg ser hos Taler du her forældre. om en form for dokumentation, altså i det her, i det daglige? Ja, men også yderligere, altså ekstra møder og, hvad hedder det nu, ekstra garderobesnak og sådan nogle, alle de der små ting, vi har i hverdagen. Der er bare nogle forældre, der har brug for meget af det, og nogle har brug for mindre af det. Alle Ja, forældre vil gerne se deres børn dokumenteret på Aula, vil gerne se ja, det er nogle jo det. Ja, billeder af deres børn, der har en god børnehverdag. Det er der jo, altså det er jo helt naturligt, når man ikke selv er sammen med dem, at så er det rart at se deres dag på Aula i stedet for. Men der er også nogle forældre, som tænker, der er så meget på Aula, kan I tone det lidt ned? Altså, så der er mange forskellige behov, ikke? jo. Så dem er vi jo nødt til at prøve at imødekomme alle sammen, sådan så både dem, der gerne vil have meget, og dem, der ikke vil have så meget, får det, de gerne vil have og har brug for. Det tager jeg virkelig hatten af for. Altså nu er det ikke nogen hemmelighed i det her, at jeg jo kender dig igennem en periode, hvor min egen kære datter har gået. Og det er en af grundene til, at vi har valgt dig til det her interview, fordi vi har virkelig oplevet både en god behandling, men at læse og forstå, også som forældre, der har været i det, ikke?
undervejs. Og det, som man kan sige, som øh, vi arbejder konkret i her, det er jo lige netop, og det er det næste spørgsmål, det er jo lige netop det her med, at når man har været i børnehaven i de her 2-3 år, er klar til at skal starte i skole, jamen så er der jo en afsluttende samtale, og det er faktisk det næste, vi vil tale om, fordi det har vi jo haft sammen, men du har haft rigtig mange af dem igennem dine år, tænker jeg. Så det var egentlig det næste, jeg vil spørge dig om, fordi, og vi kommer lidt tilbage til det, du nævnte om, snakkede om før, men lige nu, der kunne jeg faktisk godt tænke mig at spørge lidt om, kan du sådan, ikke meget kort, men lidt kort, måske forklare om, hvad er egentlig processen fra, når storebørnsgruppen, de ligesom når til det punkt, som siger, nå, nu er det til at skal starte i skole, vi skal også have en afsluttende samtale og det videre forløb, fordi der er jo det her med, om man vurderer, om man er skoleparat eller ikke er skoleparat. Så det kunne jeg godt tænke mig at høre dine ord på, hvad er processen egentlig i det? Ja, det hele det starter jo med det her famøse skema, hvor man laver den her blomst eller amøbe, eller hvad man nu kalder den. Den bliver kaldt mange ting, men hvor vi sender et skema ud til jer som forældre, som I skal svare på, og så svarer vi på det selv samme skema. Så sammenligner man sammenholder det, det kan vi gøre inde på vores systemer, der kan vi sammenholde de to svar, og så taler vi om, øh, kan man sige, hvad er det, I har svaret, og hvad er det, vi har svaret. Vi går jo og kigger på børnene hver dag i en kontekst med mange andre børn, og mange forstyrrelser, og vi er ikke forældrene, vi er sekundære omsorgspersoner, hvis man kan sige det sådan. Vi går jo ikke ind og overtager en forældrerolle, selvom vi har dem i mange timer hver dag. Derfor er vores svar ofte anderledes end forældrenes svar. Det er jo vigtigt, at vi taler med forældrene om, hvorfor er de her svar anderledes, og hvad er det, vi ser i deres børn, og hvad er det, de ser i deres børn, og hvad er det så, vi skal tage fat på, for at vi sikrer os, at de kommer over i skolen og har det bedst muligt. Der er jo mange ting, der kan forhindre, at man har det, altså at man får en god skolestart. Så altså, vi går ind og vurderer, om det er noget motorisk, man skal kigge på, eller om det er noget selvhjulpenhed, man skal kigge på, eller om det er en helt tredje ting. Det kan jo være rigtig mange forskellige ting. Og så taler vi med forældrene om det. Så går vi ind og laver nogle tiltag her i børnehaven, der gør, at vi kan hjælpe dem bedst muligt med at opnå de her mål, som vi jo som forældre og fagpersoner har sat for dem. Og så arbejder forældrene derhjemme på det, som vi også har talt om. Og så efter et halvt år, så kommer man til den aller sidste samtale, som så er der, hvor vi taler om vi er nået i mål, og om der eventuelt skal skoleudsættes, eller om vi har formået at få børnene i mål med det, vi havde sat for dagen. Og det er jo både os og forældre, som skal arbejde på, at børnene når dertil. Øhm, Ja, jeg kunne godt tænke mig faktisk lige hurtigt at dykke ned i det, som du nævner, det her med, at I arbejder, kan man sige, over et halvt år, hvor I ligesom har, efter første samtale, så har I ligesom en afsluttende samtale, om I ligesom er nået i mål. Øh, og det kan være meget forskelligt, men hvad oplever du måske sådan både i første samtale og i afsluttende samtale? Er der noget, der går igen af forældrenes bekymringer? Altså er der noget, som forældre generelt stiller af spørgsmål, som de er bekymret for, nærmest uagtet om det er første eller anden samtale, eller er der nogle ting, hvor du kan sige, okay, det her, det bliver vi spurgt om rigtig meget i første samtale, det her, det bliver vi spurgt om rigtig meget til sidst, eller i vores afsluttende samtale? og det er et godt spørgsmål. Øh, jeg tror, noget af det, forældrene altid er lidt bekymrede om, det er, om de har fået udfyldt det her skema korrekt. Fordi at man som forældre tit kan finde på at tænke, min lille guldklump kan jo alt i hele verden. Og der er det jo det her med, at jeg plejer ret tydeligt at forklare forældrene, at man skal ikke have en fuld cirkel for at komme videre. Vi voksne har jo også altid noget, vi arbejder videre på med os selv, fordi vi som mennesker
konstant er i en form for udvikling. Men netop det her med, du har sat ind her. Hvorfor har du sat ind her? Hvad kan vi gøre derhjemme? Er der noget, vi skal være bekymret for? Hvor er det et udslag i den her amøbe, er jo ikke ensbetydende med, at der er noget galt med barnet. Det er jo Og ikke er bare, klar til at starte i skole. ja, man kan være klar til at starte i skole med en blomst, der bare fuldstændig kører ind og ud, ikke? Det er jo bare punkter, man arbejder på. Altså, hvis man er langt fremme med motorik, så kan det jo godt have gået lidt ud over af sproget, fordi man måske ikke har været lige så fokuseret på sproget, altså barnet ikke har været lige så fokuseret på sproget i deres udvikling. Så det er jo bare et udviklingspunkt, ligesom vi sætter for os selv som voksne mennesker hele tiden, ikke? Ja, lige præcis. Det Ja, og tænker det jeg var faktisk, netop det er det, nok, altså, ja, det er nok det, jeg bliver spurgt mest om. Sådan, skal vi være bekymrede for, at der er de her udslagspunkter i den her ja, lige amøbe, at præcis. vi har lavet fuld cirkel? Ja, og det er faktisk lige nøjagtigt det, som ligger op til forlængelsen af det her næste spørgsmål. Det er det her med for dig, nu er du jo igen ret erfaren i faget, og har oplevet det her nogle gange. Er der noget, hvor du ligesom kan mærke, at efter det spørgsmål, eller efter de snakke, ved du nogenlunde, ikke bare for at tørre forældrene af, men ligesom for at skabe noget ro, hvad virker og hvad virker ikke i forhold til det her med ligesom at sige, jamen, øh, dit barn er skoleklar, eller vi snakker skoleudsættelse. Altså for ligesom at skabe en ro hos forældrene efter den snak, har du sådan fornemmelsen af, hvordan du ligesom skal tale ind til dem? Er det relationsvejen? Er det fordi, du har sat dig så meget ind i kendskabet til netop den familie, at du ved, hvad du skal sige? Eller taler du, kan man sige, helt professionelt ud fra den her blomst eller møbel, som du snakker om? Altså, ved du præcis, hvor du skal sætte ind? Ja, men det er jo meget forskelligt fra familie til familie, hvor man... Ja, lidt forbindelse her. Så vi kan fange dig igen, Mimi. Mhm. Ja, Sådan. Ja, vi blev lige hurtigt afbrudt. Yes. Værsgo. Undskyld, Mimi. det er så fint. Men det er jo meget forskelligt fra familie til familie, om de har brug for, at jeg holder mig til den faglige del, eller om de har brug for noget professionel omsorg i virkeligheden, for det kan jo være hårdt at høre, at ens barn har noget, de arbejder med. Øh, så altså, jeg vil sige, det er meget forskelligt, hvordan jeg griber det an. Men de fleste mennesker har en større forståelse for, at det er en naturlig del af deres børns liv, at de arbejder på ting. Det er en naturlig del af deres børns liv, at de har fokuspunkter. Det er jo ikke fokuspunkter, de selv tænker over, men det er jo noget, de automatisk gør. Hvis man godt kan lide at cykle, jamen, så bliver man hurtigt motorisk stærk. Hvor at hvis man godt kan lide at sidde og lege med perler, jamen så er det finmotorikken, der hurtigt bliver forstærket. Så jeg synes i virkeligheden, at de fleste går fra samtalen med en ro, fordi de bliver forsikret om, at det er ikke fordi, der er noget galt med deres børn. Der er jo selvfølgelig også samtaler, hvor at der så er ting, som man er nødt til at tage mere alvorligt fat i, men med langt de fleste børn, så er det jo bare et udviklingstrin, de er på, og de her udviklingstrin er jo forskellige alt efter, om det er motorisk selvhjulpenhed, om det er deres alsidige personlige udvikling, eller hvad det nu end er. Så jeg synes, vi taler om det, og så synes jeg, at de finder en ro i at vide, at det er en naturlig del af et børneliv. Vi kommer lidt tilbage til noget af det her, fordi det gør mig meget glad, og samtidig så ved jeg, at der vil være rigtig mange forældre, som ser det her, som faktisk får en ro af bare det, du siger der. Så det gør mig jo rigtig glad for at høre. Og jeg har jo også selv oplevet det, så jeg ved godt, jeg ved godt hvordan du arbejder i det, og det er helt perfekt. Øhm,
Mimi, jeg skrev lige noget ned her for, af noget af det sidste, som du sagde, men det vender vi lige tilbage til, fordi der er nemlig det her med, at vi skal ind og vende nyuddannet personale. Der er jo det her, desværre den her lidt dumme tendens, der hedder, at, og det er Opinion, der har lavet den her undersøgelse, at mange nyuddannede, både lærere og pædagoger, og især det, pædagoger, jamen der er en fjerdedel af alle dem, som er nyuddannede lærere, og en femtedel af alle nyuddannede pædagoger, jamen de stopper inden for deres virke inden for 5 år. Mest på grund af det stressende element, og det stressende element er faktisk i 90% af tilfældene på grund af forældrerelationerne. Men det skal vi lige vende lidt senere. Det, som jeg godt kunne tænke mig nu, det er, at efter den her samtale, og børnene ligesom, skal man sige, er ved at være klar til skole, eller ikke skole, men lad os tage udgangspunkt i, at de fleste ligesom kommer her i skole, så tager vi lige næste trin her, fordi dig som fagperson, vil jeg godt starte med den her del, der hedder samarbejdet med skolen. Nu ved jeg jo både fra min egen datters tid hos dig og hos jer, og så samtidig med den masse, jeg har talt med og arbejdet med, at der er jo en indkøringsfase fra børnehaven til skolen, hvor man ofte besøger skolen. Kan du lige forklare, hvordan fungerer det egentlig? Der behøver ikke at være med 8 sætninger, men måske bare med 3 sætninger. Øh, hvordan Øhm, fungerer den der overgang? Her i Nørrebro Bispebjerg, hvor jeg jo arbejder, der er det faktisk ikke skolen, man besøger. Der har man valgt at lægge fokus på, at det er fritidshjemmet, man besøger, fordi at man prøver, der har været en masse børn, som har været forvirret over, hvad det her med at skulle videre fra børnehaven, det egentlig indebar. Fordi at man har gået og sagt til børnene, at de skulle starte i skole. Men for langt de fleste børn er der jo en periode fra maj frem til august, hvor de rent faktisk ikke går i skole. Og den her periode har børnene været meget forvirret omkring. Derfor har man valgt, her hvor jeg arbejder, at man besøger fritidshjemmet i stedet for det er det næste trinbræt, der er. Så besøger fritidshjemmene skolen, sådan så at vi har forsøgt at gøre det mere tydeligt for børnene. Vi siger til dem, de skal starte i skole, men efter sommerferien, vi siger til dem, at nu skal I jo på fritidshjem. Altså, vi har også talt med fritidshjemmene, fordi det jo ikke hedder fritidshjem, men de kalder sig selv for fritidshjem. Så derfor har vi talt med dem om, at det er det ord, vi bruger. Øhm, og forklare børnene, at det er der, de skal hen. Og så tager vi over og besøger fritidshjemmet, og de kommer faktisk også og besøger os. Og da vi jo er en sangcertificeret institution her, hvor jeg arbejder, så synger vi med dem. Og så har vi lavet sådan nogle... Øh, de skal lære at spille Uno, inden de stopper i børnehave, fordi det er relation til fritidshjem og til skole. De skal lære Vilas fra Valby at kende, fordi at ham læser de på fritidshjemmet, ham læser de i skolen. Og de skal lære Kai Andreas vennesang at kende, fordi den synger man over på fritidshjemmet, og den synger man første dag i skolen. Sådan så de har nogle bindeled, både fra Der børnehave til sådan er lidt fritidshjem. genkendeligt også og sådan noget. Ja, Ja, lige præcis. Så man har valgt at gøre det lidt anderledes, og ikke besøge skolen, men besøge fritidshjem i stedet for. okay. Har du egentlig, Mimi, i den her forbindelse, fordi altså det er jo virkelig en virkelig god måde for børnene, det her med at skabe genkendelighed og gennemsigtighed, og at man ligesom kan sige, okay, så farlig er den her overgang heller ikke, fordi det er jo et stort trin at tage. Altså, nogen beskriver det jo som værende den største institutionsskifte, men det er jo netop fra børnehave til skole, og derfor er den også rigtig vigtig. Har du i den forbindelse en oplevelse af, at I bliver mødt ret godt fra, kan man sige, skolens eller SFO'ens personale hos jer, og ligeledes tager I godt imod dem? Altså er der et godt, egentlig er spørgsmålet, er der et godt samarbejde mellem jer? Fordi jeg ved godt, at tiltagene er der, jeg ved godt, det er måden, som du beskriver på, at det her med, at det er det, I gør. Og jeg kender dig som en stor ildsjæl. Har du fornemmelsen af, at den ildsjæl også er hos andre, altså hos dine kolleger i SFO'en? Er der et ønske om at tage de her tiltag, eller er det jer som børnehave, som gør det? Jeg oplever, at alle
yder til samarbejdet i den her proces. Jeg oplever, at alle gerne vil have, at børnene får den bedst mulige proces. Øhm, En af de ting, vi har gjort, når fritidshjemmet har været på besøg, det er, at vi har spurgt børnene om, hvad har de været mest bekymrede for ved at starte i skole eller på fritidshjem. Hvad for nogle spørgsmål har de haft til, hvordan man opfører sig over i fritidshjemmet? Altså sådan, hvad har deres bekymring ligget i? Og så har vi stillet de her spørgsmål på vegne af børnene, for det kan være lidt voldsomt for børnene at stille dem til en person, de ikke kender. Ja. Så vi har stillet dem på vegne af børnene, og så har personalet fra fritidshjemmet, de har svaret så godt de nu engang kunne, ikke? Øhm, og så, så har børnene faktisk følt, de fik svar på det, de spurgte om. Ja. Og de synes, de var meget søde, da de havde været på cykelbesøg, kalder man det her. Og de synes også, at de havde været rigtig søde, da vi var over at besøge fritidshjemmet, og var meget imponeret over, hvordan et fritidshjem ser ud kontra en børnehave, fordi der er jo lige sket en opgradering i legetøjet lige pludselig. Ja, det er jo Så det. Det er jo det. Ja. ja, Nå. Ja, okay. Ja, fordi man kan sige, at den del af det, det smitter jo også af på forældrene, som jo mærker det her med, at der er en stor glæde og en stor iver for, at man ligesom skal videre, men der er også den her utryghed i, hvad er det egentlig, man møder, og derfor så gik spørgsmålet lige så meget på, jamen nu kender de dig over 3 år, og ligesom siger, okay, der er en normering her, der er en relationsopbygning her, og der er en forståelse af os, nu skal vi starte et nyt sted som familie, og vores barn skal starte et nyt sted, der er en normering i en anden. Og ja. der kommer en masse spørgsmål og utrygheder i det. Nu kan man sige, at min egen erfaring og arbejde har jo netop været den del af det, hvor man godt kan mærke, at nogle gange så skal man lige vende sig til det der. Der er også nogle, de er helt vildt klar, men det oplever I jo selvfølgelig også. Mimi, jeg kunne godt tænke mig at tage det næste skridt, som hedder, hvordan skal man sige, det rent faglige, og vende lidt tilbage til det, vi talte om tidligere, det her med snakken med forældrene, når man til gengæld er nyuddannet. Øh, Mimi, kan du nævne, kan man sige, hvis man kommer som ny pædagog ind i det arbejde, som du også er i, med 2-3 steder, kan du komme med 2-3 fokuspunkter, som man nok skal have, eller skal sætte sig hurtigt ind i hvert fald, som nyuddannet pædagog, hvor man arbejder ud fra, lad os sige, altså forældresamarbejdet. Har du nogle gode, hvad hedder sådan noget, fifs, eller nogle fokuspunkter, som du både hjælper nye kolleger med, eller nyuddannet personale med, eller noget, hvor man ligesom tænker, det er måske et sted, man skal tage mere fat på seminarierne. Fordi en ting er, det er lidt ligesom et kørekort, sammenligner det ofte med det der med, at ja, nu har man taget en uddannelse, og man er blevet færdig på seminaret. Det kan godt være, at man har fået et 12-tal der i sin afsluttede bacheloreksamen, men det er lidt ligesom, at når man så er færdig og kommer ud i den virkelige praksis, jamen det er der, man ligesom lærer at køre, ikke? Altså, og hvis det ikke man har, hvordan skal man sige, tækket, forældretækket og kan tale med andre mennesker, så er man faktisk ret dårligt stillet, af min erfaring. Og du var inde på det til at starte med, faktisk. Mhm. Så mit spørgsmål går egentlig på det her med, at er der nogle punkter, som du kunne sige til nyuddannet personale, som ligesom siger, det er rigtig vigtigt, at det er der, du starter med ligesom at gøre dit arbejde eller sætte ind? Ja, altså først og fremmest så er man jo ikke, altså jo, man er jo pædagog, når man kommer ud fra seminaret, men altså, det er virkelig svært at vide, hvad det vil sige at være Du kan sige pædagog, det når man som det er. er ude på seminaret. Jeg kan godt huske, hvordan det var. Det kan godt være, at jeg har været pædagog i mange år, men jeg kan godt huske, hvordan det var. Jeg skulle selv tage tilløb til at blive pædagog. Altså, fra jeg var færdig med min uddannelse, til jeg blev pædagog, fordi det var ligesom andre menneskers liv, jeg havde i hænderne lige pludselig. Og det tror jeg, det er en vigtig ting at ligesom have for øje, når man er ny i faget, fordi man vil gerne bevise noget, man vil gerne frem, man vil gerne sige, her kommer jeg, og jeg kan det her. Men det er jo andre menneskers liv, man vader lige ind i. Så have lige en respekt for det. Have lige en respekt for, at det er ikke sikkert, at alle mennesker synes, at den mest frembrusende metode er vejen frem. Det er, det er deres kæreste eje,
man har med at gøre hver dag, og der skal ligge en stor del af respekt i det arbejde, som forældrene gør, men også respekten for, at det faktisk er deres børn. Vi kan have nok så mange holdninger til, hvordan vi synes, at forældre skal gøre med deres børn, men ultimativt er det deres børn. Og Ja. det er meget vigtigt at holde for øje hele tiden. Fordi går man ind og er for kritisk på forældrene hele tiden, uden at man kan sige, der er noget, selvfølgelig laver de nogle fatale ting, så er det klart, så er vi nødt til at gå ind og være kritisk, men man skal også vælge sine kritiske punkter med omhu. Altså man skal ikke bare hver gang, at forældrene laver den mindste lille bitte smule, øh, sige, hov, der var den, det skal du holde op med det der. Og det har jeg oplevet flere gange, at der måske, fordi man er en ildsjæl, kan være en tendens til, at man skal lige huske at have det hele med, hvor når man så Ja. har været her i mange år, man tænker, ja, men jeg ved også godt, at du gjorde det her, fordi det gjorde ondt inde i dig. Altså, vi kender jo alle sammen det her med at komme til at sige, nej, stop, højt, fordi vi bliver forskrækket, ikke? Og det er jo sådan en ting som forældre, de laver jo mange af sådan nogle, ikke nødvendigvis lige en ej stop, men de her med, de bliver forskrækket, så de kommer til at reagere. De har ikke vores erfaring, de har ikke vores uddannelse i ryggen til at undgå det, altså. Nej. Øhm, så have en respekt over for forældrene, at de gør det bedste, de kan i deres arbejde med deres børn. Ja, men du bruger nogle ord, som jeg bliver rigtig, rigtig glad for at høre, for det er noget, som rigtig meget går igen. Det her med at have respekten for hinanden, men også både for forældre, og selvfølgelig også for over for sine kolleger, og så ligesom tage ved lære ved nogle af tingene. Noget, Mimi, jeg har hørt, der går igen, og jeg har haft et interview med en psykolog, som hedder Frej Pral, som arbejder meget med det her med, eller nævner meget det her med, at man skal investere i relationen. Mm. Og at man ligesom sætter hårdt ind der, og at det nærmest er det første sted, man virkelig skal sætte ind. Og det lyder jo lidt på det, som du faktisk forklarer her, at det egentlig også er udgangspunktet, at det er måske det, at selvom man er en ildsjæl, og der er mange ting, man gerne vil, så er det faktisk alfa og omega, man ligesom sætter ind der. Og ligeledes så talte jeg med en rigtig mange, hvad skal man sige, skolepædagoger fra mit tidligere arbejde, hvor det netop også handlede om det. Men du har også erfaring af, at det ligesom er, altså, at det er det vigtigste punkt, eller hvad? Ja, altså lige meget, hvordan man vender og drejer det, når man har en relation, så er den jo nødt til at være respektfuld, og den er nødt til at være positivt gensidig, ellers så vil der ske nogle fordrejninger, hvor man kommer til at misforstå hinanden, og altså, øh, man kan jo godt være en pædagog med humor, som kommer til at træde forældre over tæerne, fordi at de måske ikke har samme humor. Og det skal man bare være god til hurtigt at fintune sig ind på, hvad er det den enkelte forældre, fordi selv i et par vil de jo have brug for forskellige ting, ikke? Altså nogle mødre har brug for ekstra, eller nogle fædre har brug for ekstra, hvor den modsatte part ikke har det. Så man har jo på en stue med 23 børn, så har man jo som oftest 46 forældre, man skal ligesom fintune sig ind på hele tiden, ikke? Altså og sørge for at opretholde en relation, som er gensidig og respektfuld. Ikke? Jo, og man kan sige, at nogle af de ting, du nævner her, jamen det er noget, som jeg hører mange erfarne pædagoger faktisk nævne. Du bruger ordene en lille smule bedre, vil jeg faktisk sige, for det her med at sige, at man vil fintune sig ind på noget. Jamen det kommer mange af dem, som jeg arbejder med, jo også til at forstå, i og med, at de netop hører en erfaren pædagog sige de her ting, og hvad er det egentlig, man går i dybden med. Så det er jeg rigtig glad for, at du siger. Mimi, jeg kan se, at den iler afsted, og vi har ikke sådan vildt meget til. Men der er stadigvæk tid til et par spørgsmål, fordi nu vil jeg gerne springe lidt fra den her overgang og de her trin, som vi har talt om, til et punkt, hvor du får lov til at være lidt fantasifuld. Fordi spørgsmålet kommer til at hedde sig sådan, at hvis du nu fik frie tøjler, og du havde alle penge i verden, og du havde alle muligheder, alle ressourcer i verden, er der så nogle ting, du godt kunne tænke dig at lave om?
i dit virke. Og det må være alt fra det, som du arbejder i nu, og det kan også være i den overgang, som vi netop talte om, det her med at sige, at der er nok noget her, der måske kunne fungere bedre, eller vi kunne gøre anderledes. Ja. Hmm. Det er svært. Der er jo mange ting. Altså Ja. selvfølgelig. Vi kommer aldrig ud uden om flere hænder. Altså færre børn, flere hænder. Den er ligesom bare, altså ja, det er sådan, det er. Men jeg synes, altså nu nævnte jeg før, at det er en sangcertificeret institution. Det kan noget, det her sang. Vi er jo også en delvis udflytter. Kan virkelig noget, det her med, at børnene kommer ud af København, kommer op og får noget frisk luft i hovedet, kommer op og mærker det bare, altså græsset under bare tær, kommer op og ligger og piller i jorden efter sommerfuglelarver over i et bed hele dagen, at man rører ved de ting, man taler om hele tiden. Det her med, at man oplever at være ude i naturen, om det regner, om det sner, om solen skinner, om det hagler. Altså det her med, at man sanseligt oplever verden, som den er ude i naturen, og ikke kun inde i en by. Jeg synes personligt, at børn skal mere ud. Øh, ikke, ikke kun fordi, at jeg tænker, det er en god idé, men også fordi, der er så mange studier, der viser, at det her med lyset har en kæmpe effekt på deres indlæringsevne, og det her med, at børn, de bliver mere, altså der er mange, der bliver mere og mere kede af det, og de går mere og mere ind i sig selv, hvis man kommer ud, og man har solen, der skinner en ind i ansigtet, og man mærker alle naturens elementer, der bare banker ind i hovedet på en. Det har altså en anden effekt, end at vi lukker dem inde på stuer, hvor at de jo skal sidde og lave perleplader. Og, altså det er også vigtigt med perleplader. Det er vigtigt at kunne få lov til at sidde og slappe af i noget, men en sækkestol ude i haven under æbletræet og en voksen, der læser en bog, kan altså også være en fantastisk afslapning. Så jeg synes, at vi, vi burde satse på, at vores børn kom noget mere ud, at alle københavner børn, de ligesom får mulighed for at komme ud og være i naturen, og ikke kun herinde i byen med huse hele vejen rundt. Nej. Øhm, og så er der jo selvfølgelig, der er jo mange ting, der kunne laves om på, altså, men jeg synes måske bare, det er de vigtigste ting, at der kommer nogle flere hænder, der er færre børn på stuerne, og så skal vi ud. Altså, jeg kan ikke huske, hvornår vi sidst har været indenfor her i vores børnehave, fordi at, jamen, altså De lad os da komme prioriteringer er ud. det der med, ja, Ja. Og ja, det ja, er, det er jo også godt for børnene, for deres, altså støjniveauet indenfor kan jo nemt blive voldsomt, hvor at alle de her sensitive børn, de nyder at være udenfor, fordi støjniveauet er bare så meget lavere udenfor. Der er meget mere plads at bevæge ja. sig på. Ja, nu Ja. har jeg selv også en lille dreng, jo, som er ved at være tæt på børnehavesalderen, og jeg kan godt se på ham, hvad det betyder. Så det er jeg helt enig med dig i. Mimi, tiden den er næsten brugt op her, så jeg vil praktisk prøve at afslutte det lidt af her. Vil sige tusind tak, fordi du gad at være med og have et indspark fra en børnehavepædagog. Nu er vi næsten kommet hele vejen rundt. Nu har vi talt med både nogle lærere fra skolen, vi har talt med SFO-personale, og nu har vi talt med børnehavepersonale, med Mimi Ditlev fra Børnehaven Land og By. Tusind tak, fordi du vil være med, Mimi. Tak fordi jeg måtte være med. Det var da hyggeligt. Og jeg slukker lige for dig her, så kan vi tale Ja. frit.